Jamen hej, jeg hedder Solvej Sulhus, jeg er socialrådgiver, og jeg arbejder i Jobcenteret i Kalundborg. Vi havde fornøjelsen af at være med i STARS Empowerment-projekt. Det kørte fra oktober 14 til september 16. Og... Ja. Den overordnede ramme var, at der var 30 kommuner, som deltog i forsøget, som fik midler til det. Og hvordan det udmøntede sig, blev meget, meget forskelligt i de forskellige kommuner. Der var nogle krav, som skulle være opfyldt for, at man kunne deltage i projektet, altså for, at borgerne kunne deltage i projektet. Dels så skulle man have 2 års anciennitet på kontanthjælp, eller og man kan sige, i vores kommune hed det så kontanthjælpsmodtagere over 30 år, aktivitetsparate eller ressourceforløbsborgere. Der var også et krav fra styrelsen om, at hvis man ønskede mentor, altså kunne man få en mentor, så skulle der være en tværgående plan i kommunen. Og så, som noget meget, meget fantastisk, så skulle borgerne have mulighed for at vide, hvilke tilbud kommunen havde. Wow! Og det kan man nemlig godt grine af, men jeg vil bare sige, at hold nu op, hvor er der mange steder, man faktisk ikke engang ved, hvad er der af muligheder, fordi der sidder nogle sagsbehandlere, som tænker, jeg tror, at det ville være godt for dig at komme ud og træne. Så det er lige det, jeg tilbyder dig. Men hvad nu, hvis der var noget andet på hylden, som den her borger synes kunne være godt? Så det var faktisk meget godt tænkt, at det var en del af kravet fra styrelsen. At det så måske, ligesom så mange andre ting, ikke blev helt fantastisk. Det er sådan noget andet. I den hele. Nå, men så var det spændende, var, at der var en særbekendtgørelse. Og den her særbekendtgørelse, den stod der jo så, at de her 30 kommuner er omfattet af særbekendtgørelsen. Og man er fritaget for ret og pligt tilbud, og man kan uanset bestemmelserne om, at man jo skal påtage sig arbejde og alt det der, og tilbud, så vil man ikke blive sanktioneret selv, om man sagde nej til tilbud. Og det er jo der, hvor det her, som så hedder kontanthjælp uden modkrav, kommer ind i billedet. Fordi folk havde faktisk en mulighed for at sige, jeg synes, det er et lortet tilbud, det ønsker jeg ikke, eller kunne være kommet i et tilbud og have været der, og så begyndt ikke at komme der. Og så i stedet for at sende folk breve om trusler om dit og dat, så kunne vi jo forholde os til dem. Jeg ved, at der er grunden til, at du ikke, måske giver det ikke mening, du er i det der tilbud. Skal vi finde på noget andet? Ja, så kan vi simpelthen det næste. Og det samme gjorde jo så gældende i forhold til det der, hvor at vi laver rådighedsvurdering af folk, der siger, men så er du reelt til rådighed, eller gør du ikke? Fordi at vi kunne ikke stoppe kontanthjælpen. Og hvad betyder det så for folk at få sådan nogle oplysninger her? Jeg vil sige, at da vi fortalte vores kolleger om Empowerment-projektet, og fortalte dem om, at og så kan vi faktisk ikke sanktionere de folk, der er med i projektet, så sagde de, det skal I ikke fortælle borgerne, for så vil de alle sammen være med. Wow. Da vi fortalte borgerne det, der blev ikke løftet et øjebryn. De var da sådan set, altså, Det var ikke sådan, jubi, så vil jeg gerne være med, fordi så bliver jeg ikke sanktioneret. Men de var enormt interesserede i det, vi havde gang i, og det, vi havde gang i, det var... Altså man kan sige, at det første, det er ikke en antagelse. Det er jo, at Kalundborg Kommune er geografisk set en stor kommune. Men det næste, det er en antagelse, og det var, at hvis man bor ude i Høng og Gørlev og nogle andre steder i kommunen, så føler man måske egentlig ikke rigtigt, at man... Hvorfor er det, vi altid skal til Kalundborg, når vi skal noget? Så vi startede med at invitere folk ud til møde i Høn, og der mødte faktisk en del op, og vi spurgte dem, hvad kunne I godt tænke jer, der skulle ske for jer? Og noget af det, de gerne ville, det var, at aktiviteter skulle foregå lidt lokalt, blandt andet at de kunne træne lokalt, men de var også meget interesserede i at mødes i netværkscaféer. Så det var det, vi startede op med der i oktober 14.
Og nu kommer vi til det virkelig, virkelig spændende i dag. Det er vores budskaber. Budskaberne er: empowerment virker. Frivillighed er vigtig. Vedholdenhed er vigtig. Og relationen er super, super vigtig. Og så tror jeg måske, vi mangler noget, der hedder mening. Det glemte vi ved sige, ikke? Men mening, det giver også mening. Så nu vil jeg give ordet videre til Dani for en uddybende bemærkning. Jeg er også så heldig, at Solvang har sagt, at jeg stod på papir, så det bliver frit for lige på resten. Når du siger, at empowerment virker, så er det pokker svært at se det på statistikkerne. Hvor det, vi egentlig kan se i statistikkerne, det er, om folk er gået i arbejde, eller om de har skiftet målgruppe, om de er gået i uddannelse, eller hvor de nu har haft det. Det, man ikke kan se i statistikkerne, det er, om folk, som har været meget, meget, meget langt fra arbejdsmarkedet, har rykket sig væsentligt tættere på arbejdsmarkedet. Det kan vi ikke se nogen steder. Det er noget af det, vi kan mærke, når vi går på arbejde. Det er noget af det, vi hører fra de borgere, vi har med at gøre. Derfor er det lidt svært at overbevise alt og alle om, at det faktisk er den rigtige tilgang at arbejde ud fra. Men hvis man tænker lidt over, hvad empowerment egentlig betyder, at det betyder, det er, at vi giver folk viljen og muligheden og evnen til at sætte sig del i deres eget liv, så giver det jo ret god mening, at det er det, der virker. Det var meget, meget vigtigt for os, at vi gjorde det her frivilligt, for vores tanke var jo, at hvis vi prøver at tvinge folk til noget, uanset om vi gør det af god mening, så bliver det ikke særlig godt. Så det vi har gjort, det var, at vi sagde, at det er frivilligt alt, hvad der er af tilbud. Som en lille spøjs detalje til det er, at en aktiveringsproces, som vi jo elsker at bruge i vores systemer, hvor bare folk er ude og lave af en eller anden slags, plejer at ligge for de her målgrupper på omkring 30%. Da vi gjorde det frivilligt, så fik vi aktiveringsprocenter på et sted mellem 60% og 65% af folk, der var i gang med en aktivitet, og det var udelukkende frivilligt. Det var ret interessant at se. Desværre gjorde det jo så også, at hver gang folk kom og sagde, at jeg vil rigtig gerne et eller andet, så skulle Solvej og jeg lave et eller andet derinde med noget papir, så de kunne komme i gang. Det var jo lidt ærgerligt. Så det er sådan lidt pudsigt sagt, at vi vil røre med folk, ikke på en pæn måde. Det mere skal vi også lave. Og det er jo dejligt. Det, der også var vigtigt, det var, at vi var vedholdende. Fordi hvis der er noget, vi i jobcentrene har ry for, så er det, at vi sætter det ene eller andet projekt i gang, og så dør det efter kort tid, og så projektet vi ikke igen, og så er det, man sætter i gang, at de ikke til noget. Så vi var meget opmærksom på, at vi skulle være vedholdende, og vi skulle blive ved med at være til stede, og også selvom det gik rigtig godt i starten, der måske ikke kom så mange, vi skulle blive ved med at forsøge og forsøge og forsøge, og til sidst så kom der altså i gang i det. Det var meget vigtigt. Vi kæmpede en del i starten med jobcentrenes ret dårlige ryg og rygte, at vi er nok ude på et eller andet ondt, hvis vi prøver at invitere til noget, selvom det er frivilligt, og kan det nu passe, at det er frivilligt. Men det lykkedes da til sidst, og det gik godt. Sidst men ikke mindst, så er relationen vigtig. Altså relationen mellem sagsbehandler og borger, eller som vi plejer at sige, bare de voksne mennesker, der sidder og arbejder sammen. Fordi selvom at der jo ikke er nogen, der er i tvivl om i vores samarbejdsgruppe, vores caféer og vores arbejde, at hvem det er, der er sagsbehandlere, så er det noget, vi bruger meget, meget, meget lidt krudt på at italesætte eller at gøre opmærksom på, fordi når vi arbejder på den måde, som vi gør, så giver det lidt sig selv, at vi er sparringspartner, vi er motiverende, vi er coachende, vi er vejledende, vi er... Det kan også være dem, der bliver drillet lidt en gang, men synes jeg, jeg kan huske noget. Men det giver en helt anden relation. Det gør også, at vi får set nogle hele mennesker, i stedet for, end at vi bare får set nogle sagstammer og nogle borgere. Vi laver også mere sociale arrangementer. Vi holder julefrokost, og så har vi også noget påskefrokost. Der er ikke så meget straf til dem, men vi har det hyggeligt. Der er nogen, der tager deres børn med, nogen tager deres ægtefælle med, og vi får faktisk set det hele menneske frem, som vi bare får set en borger over på kontorstolen. Vi laver andre sociale arrangementer, som fælles kurser. Vi har lavet til Pernille Højlund, og vi har haft andre ude og holdt foredrag for os. Det giver altså en helt anden oplevelse af den måde, vi arbejder sammen på. Så
Det virker bare godt på sådan noget. Eller er det noget supplement? Jeg vil gerne sige om vedholdenheden, at den handler også om at være vedholdende over for mennesker, som en vigtig del. Altså det, som også blev nævnt her på et tidspunkt. Det er sådan en, vi må ikke give slip på mennesker. Det at sige, at det er frivilligt, og at det er okay, at du ikke kommer, hvis ikke du har lyst til at komme, er ikke det samme som, at vi er ligeglade med dig. Vi vil gerne høre, hvordan går det. Og folk har, at vi har sådan en sms-service, så vi sender sms'er ud dagen før, der er café. Nu er der café. Og så, og så er der nogle gange nogen, der skriver, ja, jeg har fået det forkerte ben ud af sengen til morgen, og jeg, det kan jeg slet ikke overskue. Og så får de sådan bare en sød sms tilbage, der hedder, at jeg håber, at dagen bliver bedre. Op ad dagen. Men det der med, hvis vi ikke har set nogen i et stykke tid, at så tager vi lige en kontakt og hører dem, hvordan går det. Og det kan være fair nok, at man gerne bare vil have lov at være, men vi vil gerne lige vide, er du okay? Og den vedholdenhed, der ligger i det og i, at man også kommer til at tro på, at vi faktisk vil folk det godt. At vi ikke bare er ja, sådan nogen med et nummer og et eller andet, og når klokken er 15.30, så er vi dem, der er smuttet. Altså, vi har også man siger, udvidet lidt vores service. Altså vores borgere ved, at hvis de har brug for det, så kan de godt kontakte os også på nogle skæve tidspunkter. Det er ikke altid, vi svarer lige med det samme, men hvis vi ser det, jamen så... Og det, at man har den tillid, at det gør folk sgu kun, hvis det er fordi, de lukker med mig. Men så betyder det også, at jeg godt reagerer lørdag eftermiddag på en eller anden henvendelse. Fordi jeg så kan jeg nå at gøre noget ved det, så det hele ikke er bare en fuldstændig samme mandag morgen. Så det er sådan det der, som handler om... Skal vi se, hvordan? Jeg har fundet det. Yeah. Så det kan også være, at vi kan tage næste trin i dialogen, hvor I kan stille op spørgsmål. Fuck, er det en god idé?